Det jeg husker mest var, at jeg havde været den her i miljøet, både familien og vennerne. Jeg havde været den her klovn, den her gøjler, underholderen, sangeren. Jeg valgte at blive skuespiller, fordi det lå meget i kortene. Fra jeg var helt lille. Jeg elsker bare at stå der, inden jeg skal ind på scenen og vide eller tænke. Måske sidder der, om det er så bare én person i aften, ikke? Som får den der, det er rigtigt. Inden en forestilling, der laver jeg ret mange overspringshandlinger. Jeg vil rigtig gerne forvirre mig selv, eller hvad man kan sige, og så på den måde gå nærmest lige ind på scenen, næsten bogstaveligt talt. Og så er man færdig, og egentlig på en måde, selvfølgelig afhængig af forestillingens fysiske udfoldelser, men oftest udmattet, men alligevel også fuld af adrenalin. Det er en meget sjov følelse, egentlig. Det hårdeste ved at spille teater, det er, at man arbejder oftest 6 dage om ugen, 6 aftener er man væk. Jeg har faktisk aldrig flygtet til skuespillet, til arbejdet. Jeg har nærmere flygtet fra det til venner, familie, frihed, fritid. Jeg har måske gjort det lidt for meget, mere end hvad godt er. Men for en måneds tid siden, der synes jeg, det har vendt. Og det er som om, at jeg lidt har fået skovlen under det. Sådan lige genvundet, hvorfor er jeg her? Hvorfor er jeg skuespiller? Det bedste ved at være skuespiller, det er legen. Jeg tænker over det jævnligt. Eller kunne få brød på bordet for at lege, ikke mindst. Hvilket man tænker meget over, når man pludselig er blevet far. Det at være blevet far har rystet alt. Altså, hvorfor går jeg på arbejde? Så den her selvdisciplin og de her større spørgsmål om, hvad er meningen med, at jeg er skuespiller? Og den her flugt væk fra arbejdet, det giver også en helt ny referenceramme i form til netop skuespil, hvor man skal sætte sig ind i roller. Det sætter hele ens liv i perspektiv.